med de mange rejser, jeg har foretaget, har jeg set mange steder, hvor meget børn trænger til hjælp. Jeg synes, det er vigtigt, at børn får en chance i livet til at komme videre, til at blive uddannet, bedre sundhed, bedre mad, og som børn også får lejlighed til at lege. Jeg har skrevet testamente, fordi jeg vil gerne vide, hvad pengene bruges til, når jeg ikke er her mere. Og selvom beløbet ikke er så stort, så synes jeg godt, det kunne deles. Noget til lidt familie, og resten til UNICEF. Et hvert beløb gavner jo ude i den store verden. Gør en forskel for børn. Ring til UNICEF på 35 27 38 38 og hør mere. Vi hjælper dig med testamentet.